Så med hjertelig velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise jer mit haul for julegaver 23. Jeg holdt juleaften på Fyn, men jeg holdt juleaften 2 gange, så jeg kommer til at fortælle dem, jeg har fået hjemme hos mor. Så jeg skal lave 2 videoer, det gider jeg ikke. Og så kommer jeg til at vise dem, jeg fik i går juleaften. Og jeg håber, I også havde en god dag. Jeg havde en god juleaften. En god juleaften. Det havde jeg bestemt med mine bedste venner og familie på Fyn. Den var virkelig god. Men nu vil jeg vise jer. Jeg viser det første. Det er, at jeg har fået AirPods nye. Fordi at min familie synes, jeg skulle bruge flere. Og jeg kommer... Det her, det er fra mor og Hans. Nogen ønsker at sige, hvem det er fra. Men jeg siger ikke alle. For jeg synes, ikke huske det. AirPods, det altid kan bruges. Nye. De er helt sorte nu. Den næste det er, den har jeg ikke ønsket, men nu kan jeg blive bedre til at bage kage. Jeg har fået en kagebog for Sofie, Lars og Lise på Fyn. Det er med det bedste, hvor der er kager i, man kan lave og sådan noget. Den er jeg synes, jeg er glad for. Nu kan jeg komme ud og bage kager igen. Den næste ting, det er en til kagebog, men den har jeg ønsket mig, så den har jeg fået af nogle andre også, men det gider jeg ikke selv. Det er den her, det er min første kagebog. Den har jeg ønsket mig, har sat på min playlist, på min ønskeliste, for jeg vil gerne blive bedre til at bage kage. Nu kan jeg virkelig blive god til at bage kage. Så går jeg. Det næste, det har jeg også ønsket mig. Dem tager jeg lige herud, og det har jeg også ønsket mig også på min ønskeliste. Det er plakater. Jeg kan finde dem. De her blomsterplakater og så er der også nogle sommerfugle. Så nu skal de i rammen. Nu får en ramme. Og det har jeg ønsket mig, fordi at jeg mangler lidt mere på min væg. Og plakater, de bare synes jeg flotte. Synes jeg. Ja, så kan jeg komme ind igen. Den ligger lige der lige. Jeg ved ikke lige ret noget for mig. Den næste. Det er... Vælter min papkasse. Det er... perler. Jeg har ønsket mig perler, så jeg har fået grønne. Og så har jeg fået lyselilla perler. Det er virkelig godt, fordi jeg elsker at sidde og lave perler. Det er min livsgejl. Jeg skal lave perler. Så har jeg fået min far virkelig mange heste, hvor jeg tænker, han skal tage dem ud. Men jeg åbner. Se den her hest. Den har jeg ikke. Den er mega flot. Altid kan man bruge nye heste. Den næste hest, det er sådan en her. Den har jeg heller ikke. Og det er slejt hest, det er ikke almindelig hest. Har jeg almindelig hest? Så den her. Den ene er næsten også i. Så er det den her. Den har jeg. Men jeg kan bare have den flere. Den flere. Og så har den her. Den har jeg også. Og så håber jeg, det er fyldt, fordi jeg mangler fyldt. Så er det et fyldt. Det er jeg virkelig glad for. Og så er det et til fyldt. Det er virkelig glad for. Vi går videre til det næste ting, der er i den her pose. Og så er der også penge, fordi at jeg ved ikke, penge. Men til nye bukser og sådan noget. Nu har jeg fået smækker, som ikke er blevet skrevet på min ønskeliste, men jeg kan altid bruge dem. Jeg kan kun tåle sølv, jeg kan ikke tåle guld. Så det her, det er
ringøring. Det er jeg mega glad for. Det er vildt pænt. Dem skal jeg med til mor. Nå, og Polen er kaninører. Kaniner. Det er vi ikke glade for, vi elsker kaniner. Det, som jeg har fået hjemme hos min mor, kan jeg fortælle jer nu. Det er, at jeg har fået sokker. Så har jeg fået en langærmet t-shirt. Så har jeg fået en til t-shirt. Så har jeg fået træningsbukser. Og så har jeg fået den telefon, jeg filmer på lige nu. Har jeg også fået en iPhone 12. Og så kan jeg virkelig ikke huske, om jeg har fået flere ting. Men det var de ting, jeg har fået i julegave. Jeg håber, at I vil tage godt imod den her video. Det er mine ønsker 2023. Og jeg vil ønske jer glædelig jul. Og så vil jeg faktisk ikke... Jo, det kan man godt sige stadig. Men jeg vil ønske jer godt nytår. Og jeg håber, at I ikke kommer galt af sted. Imens at det er nytårsaften. Og det gør jeg heller ikke. Det håber jeg heller ikke, jeg gør.